Vi trækker den ude på græsset ude i Tostrup, så, så
Så det der, han laver den der, han laver den der op i luften, det gør han kun én gang, fordi så er den flot. Men spillet og fred, den lægger jeg selv. Det er slet kontrast. Nej, overhovedet ikke. Og så lige lidt punkt på hovedet, så at bolden bare falder. Kan du ikke rykke ham? Træningen, den er jo stedet med 100.000, det er helt, og man ser, der var en egen kapital. Ja, der er en egen kapital, det er en halv million. Det er en af Danmarks rigeste tennisklubber, det her. Hvad er det så mange penge? Vi har tennisen, og den bliver bare lejet ud, du ved.
det har bare været en cash cow siden den blev bygget. Men tjener man ikke penge på det? Altså, det er bare lidt jo. Det gør det også. Og nu bliver kontingentet sat op. Det er kun fordi, at de andre klubber i kommunen, at man er nødt til at have samme konsekvenser til andre klubber, fordi ellers har det jo kun givet. Og det er jo det der med, jamen, og så siger folk, jamen så lever det jo ikke rundt over. Du er også nødt til at bruge de der penge, det er jo ikke bare så meget. Det er jo ikke en bank, der er årligt er der en renteindtægt på 30.000. Det er det, vi skal lave. Når du står oppe i paddelbanen, så er der sådan en sti nede ved, der er en kirkegård, ikke? Der er en sti. Der, hvor du kommer kørende ind, og så kører du ind, og så kører du hen, og så ligger paddelbanen her. Hvis du altså fortsætter ned, lige nede for enden af stien over på en græsplæne, så ligger tiltalen der. Hvor mange baner er der? To. Allerede er også ved at lave flere paddelbaner. Hvordan det går? Nej. Spiller vi indendørs fredag eller udendørs? Skal jeg afmelde, at det er banerne? Ja, det
jeg tror lige, jeg kigger lavet ting i morgen, men jeg synes, vi skal lige os. I stedet for, der kommer lidt regn og blæst. Ja, ja. Specielt er det udendørs. Ja, vi spillede udendørs i det. Og det var mig, Sunde og Jo. Det er Carlos. Nej. Det var Per og Land. Det var den der kamp, jeg skrev om. Jamen, så siger Lande, han går og spurgte mig, kan du ikke spille? Udo Mred? Så tager han
happy hour bag for at se rækken. Skal vi ikke nå det i en sæt? Skal jeg hurtigt, skal jeg have det over. Jeg ved, hvor lang tid det er, om jeg kunne have været der. Ja, det er ikke været med mig i dag. Ja, vi kan godt lære det i dag, sikkert. Ja. Jeg tror ikke, jeg kan lære det. Gør lige en eller anden øvelse inden på banen der, hvor at, at vi ender med, jeg tror, 11-11. Jamen 12. Ja, ja. Så 11-11, og der er kun én bold. Jeg har en
Thank you.
Det er godt, at de er med til at holde niveauet i Danmark.
efteråret der, og så kan vi jo også sige, at vi har samme fornemme, ikke? Der var nok med en lille træk. Vi røg op første, så vi kører for Så er det noget skurs. Ja, det er en god.
Det er også blevet bedre til.
Thank you.
at vente på den her, hvis det er sådan noget. Ja, det er ikke det, der følger. Det er stadig ansat. Det var meget godt, at vi lige fik os. Det er jo stadig fedt, men det er noget smart. Ja. Det er begyndende. Ja.
lejlighed med det samme, hvis jeg ville, ikke? Min mor var stadig her. Ja. Men de lavede det om, fordi der kommer sådan nogle lyder og sådan noget. Ja. Så jeg synes, det var stadig godt for mine børn. Ja. Det gør det. Da min far sad på tur. Det kan man ikke være. Nej. Thank you.
Thank you.
Det var det.